Det er svært i vandet. Jeg kan ikke se skid. Det er svært ikke at trække vejret gennem næsen, ikke? Kæft, hvor vinket fugt, du skulle have vand til at starte med. Hvor er I lige op til vand? Åh, fik jeg også selv med en øje. Åh, smil. Du lige presser lidt til, sådan lige siger, shup. Ja, ja, jeg har også gjort det. Så på nakken, vi sidder roligt op. Jeg har den allerede. Du har på lille hoved. Så har vi styr på det igen. Nu kan jeg på at være igen. Men jeg
synes, de dukker lidt, vandrene. Det gør jeg endda ikke. Thank you.
Okay.